Jamen, projektet går i sin helhed ud på, at vi gerne vil opgradere vores eksisterende bygningsmasse til noget af det, vi har i dag også, hvor vi har nye bygninger også. Så det er egentlig for at kunne ramme vores kolleger i noget nyt, i stedet for det her gamle bygning her fra 1985. Der er ingen tvivl om, at den løsning, Airmaster er kommet med i AMX'en, betyder, at vi i renoveringsopgaver får nogle muligheder for at tilbyde nogle andre løsninger i forhold til almindelig ventilation, da vi får det hele samlet i en pakke her, og kan tilbyde køledelen samtidig, så det ikke er selvstændige enheder, vi skal ud og have ved siden af. Vi valgte i bund og grund at investere i AMX Airmaster-modellen, fordi den både har køle og varme og ventilation i en enhed. Og som vi kigger på bygningen i dag, så er det en ældre bygning. Det er en bygning, der ikke kan sættes ventilation ind i, uden at det har nogle konsekvenser for bygningen og for lofthøjde osv. I har også en API-modulering på, så vi kan kommunikere med den over vores CTS-anlæg, så der var flere gode ting i det. Jamen, jeg synes egentlig, at samarbejdet med Airmaster er gået godt. Det er et ret nyt produkt, de er kommet med, så der har selvfølgelig været en del ting, der skulle afklares. Det har vi haft en del kommunikation om, men de er kommet med de svar, vi har haft brug for at kunne komme videre i sagen.